Jeg hedder Elena, og jeg er med i noget, der hedder Bedsteforældrenes Klimaaktion. Og Bedsteforældrenes Klimaaktion, det er et sted, hvor ældre mennesker som mig selv, vi arbejder med at få et bedre klima, fordi vi gerne vil gøre noget godt for vores børnebørn. Fordi at der jo er store klimaforandringer, og det er ikke så godt, fordi så bliver der for varmt i verden. Så derfor så er det vigtigt at få gjort noget ved det nu, og det kan man gøre på rigtig mange måder. Så jeg vil godt fortælle lidt om, hvordan man som barn eller voksen eller ung kan gøre noget selv, og også hvad jeg synes, at regeringen skal gøre. Jeg er i dag på Klimafolkemødet i Middelfart, og nu dem vil jeg gerne lige snakke med. De står i Bedsteforældrenes Klimaaktions telt. Se, her er for eksempel Mona, en af mine rigtig gode venner, og hun står her i det her telt troligt og reklamerer for de 7 verdensmål. Og Mona, kan du ikke fortælle noget om, hvad du laver hernede på Klimafolkemødet? Jamen, jeg er lige så lige ankommet her til Bedsteforældrenes Klimaaktions bod på Klimafolkemødet, og den skal vi så passe de næste par timer og snakke med de folk, der kommer forbi. Ja. Vi har nogle plakater med om de 17 verdensmål, om donut-modellen, om planetære grænser. Kan du ikke fortælle, hvad donut-modellen er, for eksempel? Donut-modellen er en meget smart måde at regne økonomi på, hvor du som den indre cirkel har minimumsniveau af levestandard, for at folk kan have et godt liv, svarende til de 17 verdensmål fra FN. Ja. Og ydergrænsen af donutten, det er de planetære grænser, det er, hvad kloden kan klare af belastning på de forskellige områder. Så inden for de planetære grænser, men udenfor eller ovenover, kan man sige, de sociale verdensmål. Det er den stabile, bæredygtige økonomi, som vi alle sammen skal prøve på at stræbe efter. Kan du fortælle med få ord, så alle mennesker kan forstå, hvorfor det er vigtigt, det der? Det er vigtigt, fordi hvis vi ikke holder os inden for de planetære grænser, så går kloden på et tidspunkt, jeg vil ikke sige, at kloden går i stykker, men så ødelægger vi vores livsgrundlag som menneskehed, og når menneskehedens livsgrundlag er ødelagt, jamen, så uddør vi efterhånden. Hvis vi ikke kan få mad og vand, så har vi jo et problem. Vi overforbruger så meget, så hvis alle mennesker i verden levede som vi gør, så skulle vi have 4,5 jordklode til vores rådighed, og det har vi ikke. Det har vi jo ikke. Nej, det har vi ikke. Okay. Så det er en af de ting, vi arbejder med på Klimafolkemødet. Skal se, så er der også noget med cykler. Små grønne cykler, som vi har. Pas godt på vores jord, indtil jeg bliver stor. Og så her har vi Stephanie. Hun får folk til at aflægge klimaløfter, så de kan komme herind. Du kan se, her står Stephanie. Og så kan man blive fotograferet her, så skriver den for eksempel, jeg vil købe brugt i stedet for nyt. Så bliver man fotograferet med sådan en. Det er simpelthen skidesmart. Så tager jeg et foto, som man har fotoet, som man kan sætte på Facebook, eller på sit køleskab, eller hvad det skulle være. Bedsteforældrenes Klimaaktion sætter op. Har noget om en stor begivenhed, skal folk komme i eftermiddag, hvor man kæmper imod dem, der vil bygge alt for mange motorveje. Og her er noget om, hvad man bruger på at fremstille tøj, for eksempel. Hvor meget det forurener. Og her er noget med, det hedder klimajanteloven, hvor der står, at du skal ikke tro, at du kan gøre en forskel. Det er alt det, som man ikke skal sige til sig selv. Du skal ikke påstå, at du kan reducere dit klimaaftryk, hvis du ikke lever på en sten, osv. osv. Så der står en masse ting, som man ikke skal sige til sig selv. Men tro på, at man godt kan gøre en forskel. Og nu står jeg her ved Haveselskabet, som også er optaget af den grønne omstilling. Ja, og hvad laver I her?
Vi laver noget om den klimavenlige have. Ja. Og der kan du se, der har vi samlet 9 planter, som vi kalder som klimavenlige. Ja. Og det betyder, at de kan tåle tørke, og de kan tåle vand. Ja. Og så er de virkelig robuste, så de kommer igen år efter år efter år. Okay. Og så kan du se, at insekterne er også glade for dem. Ja, det kan jeg se. Ja. Ja. Hvor dejligt. Og hvad er det herovre? Det er vores nabo. Dem må du hellere gå over og besøge også. Hvad er det, I har her? Skal jeg fortælle lidt om, hvad vi har her? Ja, vil du gerne det? Det her, vi ser på, det er noget, vi kalder grønne tage. Ja. Og vi producerer det i en kassette. Vi kan producere den her. Yes. Nu den her kassette, den viser egentlig bare, hvordan det grelt det kan gå, hvis det ikke bliver gødet. Ja. Det var alt for Klimafolkemødet i år. Tusind tak, fordi I kiggede med.